Internetdagen er en fantastisk mulighed at komme sammen og udveksle meninger og synspunkter omkring de udfordringer og muligheder, der ligger i internettet. Jag är på internetdagen idag för att det är väldigt mycket spännande ämnen av internets utveckling, både tekniskt som inte är riktigt min grej, men också juridiskt och ur användarperspektiv. Jeg håber jo lidt på, at internettet kan fortsætte, eller hvad man skal sige, med ikke at være så reguleret. Jeg synes i virkeligheden i bund og grund, vi alle sammen skal være med til at regulere internettet i fremtiden. Det bør være et demokratisk foretagende i så vid udstrækning, som det nu kan lade sig gøre. Jeg er mest bekymret for geografiske domæner, at de brukes på en gal måde. Den ene side siger, jamen det er jo udmærket med big data og alt det der, fordi det er jo en service. Altså så får du en bedre pris der, hvor du handler meget, eller du får nogle annoncer, der er målrettet lige mod dig, og den anden side siger, det er uhyggeligt, fordi det kan bruges i en ond hensigt. Et sikkert internet for mig, det er, at det er tydeligt, hvad præmissen er. For mig er det ikke nødvendigvis vigtigt, at der ikke er nogen, der bruger data, men det, der er vigtigt for mig, det er, at jeg ved, at mine data bliver brugt. I don't think there is something like a safe internet any more than there is a safe high street. Because of this, I can't remember anything. It doesn't really matter actually, because you're half cyborg, and so you use your robot brain, and your robot brain is just as good as your ordinary brain, because this is probably never more than a meter away from you at any time in your life. Af fremtidens internet kunne jeg godt ønske mig noget mere enkelhed. I dag slår man stadigvæk op på sin mobil, eller sin tablet, eller sin computer, når man bruger nettet. Jeg tror, at man kommer til at bruge mange forskellige gadgets til at sådan mere automatisk og fuldt integreret i sin dagligdag. Det er utrolig vigtigt, at vi forstår, hvor internettet bevæger sig henad, og jeg tror, det er helt afgørende faktisk at mødes og snakke på den her måde.